Du lytter til Monte Carlo på P3. Vi skal nu til det. Og nu kan vi ikke holde på ham længere. Det er Bjarne Riis. Han var i går overalt. I alle medier, i alle udsendelser, i alle aviser. Fordi han havde fundet sig en ny hovedsponsor. Man ville ønske, alle dage var sådan i medieverdenen. Præcis. Riis på forsiden. Og selvfølgelig havde God Aften Danmark også inviteret Riis ind. Og det var i allerstærkeste opstilling med Morten Ræsen. De har simpelthen kaldt Ræsen ind til aften også. De vidste godt, Riis er på banen. Vi skal have det tungeskyts ind. Problemet er bare, Ræsen, ham er der ikke nogen, der kan fange. Omvendt, der er heller ikke nogen, der kan fange Riis. Nej, jeg skulle til at sige, hvad sker der? Det er, når du tager 2 plusmagneter og holder mod hinanden. Når et ustoppeligt objekt møder en urokkelig genstand. Hvad sker der så? Det kan I høre lige her. På lørdag, der begynder årets Tour de France, og i dag, der hiver du så lige en kanin op af hatten. Det gjorde du for et par dage siden, men i dag fik vi så navnet på kaninen. Du præsenterede en helt ny hovedsponsor. Altså, hvad betyder det, at I nu har fået endnu en hovedsponsor for Saxo Bank? Ja, for så betyder det, at vi har en rigtig fed dag. Vi er utrolig glade og stolte. Og du var også meget smilende, da du ankom tidligere, vil jeg sige. Ja, jeg er jo glad for at se dig. Ja, det er klart. Du er nødt til lige at gå tilbage. Men det er jo klart, det gad han fandme ikke at vedkende sig. Du skal lige gå tilbage. Og du skal lige høre det igen. Ja, det er næsten for godt. Han gad. Hvor våger han. Ja. For Saxo Bank. Ja, for så betyder det, at vi har en rigtig fed dag. Vi er utrolig glade og stolte. Og du var også meget smilende, da du ankom tidligere, vil jeg sige. Ja, jeg er jo glad for at se dig. Det er fantastisk. Det er genialt. Det er klart. Men det er jo klart, det giver ro på, og det er den bedste motivation vi kan få her inden Tour de France. Og man kunne høre i sportsnyhederne tidligere, vi stod faktisk lige og så det, da du ankom, at ham, der har tegnet sponsoratet, ejeren af den her bank, han sagde, at et bud var at købe nye rytter. Han nævnte blandt andre Fabian Cancellara, som vi tidligere har kørt for dig. Pas nu på Ræsen. Den tror jeg, den hopper jeg lige over lige nu, ikke? Og svare på den. Ja. Glem det. Fabian er en stor rytter, ingen tvivl om det. Men, du kan ikke interviewe den mand. Indtil videre, så har han en kontrakt. Den kan udløbe. Prøv at se, Ræsen prøver at stikke ind til det. Så starter Tour de France, som sagt, på lørdag, og det er jo lidt anderledes optakt, I har haft i år. Når du ser tilbage på det år, der er gået, hvad tænker du så? Så tænker jeg ikke. Det er fandme Danmark, når det er allerbedst. Kæft, det går det der godt. er en hyldest til Danmark. Ja, det er. Og hvor vi er henne som nation. Hold da op. Jamen, han er du jo... kan ikke fange Riis. Nej, det er det, Bjarne. Ræsen, han prøver at komme med de der små stik ind, hvor sådan... Modsat andre mennesker, så... Bjarne, han accepterer jo ikke, at han bliver interviewet. Nej. For ham, der er det en samtale, hvor han kan vælge at vrage. Han tager de ting, han kan bruge, og så svarer han på det. Og det kræver jo, undskyld mit franske, corones muy grandes, og bare på live-tv sige, den springer jeg over. Det svarer jeg ikke lige på. Tænk, hvis politikere rent faktisk, uden at fyre alt muligt af, bare kunne sige, uden at blink. Det der gider jeg ikke snakke om. Videre. Det svarer jeg ikke på. Bjarne har vundet, og han har vundet meget mere. Fordi han nævner jo her i indslaget en vis herr Tinkoff. En mand, som vi allerede nu falder på knæ og beder til hver morgen. Oleg Tinkoff, den er Bjarnes nye, skal vi kalde ham, kompagnon. Kammerchuk. Partner in crime. Det bliver meget værre, det hele. For pokker, Esben. Jeg har næsten lyst til at høre det igen. Det fandme også godt. Monte Carlo på P3. Lidt for meget fart på og kæmpe vinger bagud. If I will tell you that it was not, you would admit me a liar. And I don't want to be a liar. Så kunne han være der! Oleg Tinkoff. Sikke en mand, der er trådt ind på scenen. Det er dagens mig. Han har stjålet håret fra Jan Fogh, og så har han ellers braget ind til et pressemøde med Bjarne Riis. Ja, vi plejer nogle gange at bryste os af, at du har millionærhår. Men Oleg her, han har milliardærgrin, og det er endnu bedre. Fantastisk mand i øvrigt også. Hold op et menneske. Hele vejen fra det koldeste Sibirien. Både DR, Statsradiofonien her, og TV2 har forsøgt at præsentere ham så absolut bedst muligt. Nøgternt og objektivt, som man overhovedet kunne. Lad os prøve at tage dem begge to. Vi starter med DR. Det er denne trøje, som Bjarne Riis håber kommer til at dominere verdenstoppen. Russiske Tinkoff Bank er gået sammen med Saxo Bank om at dele hovedsponsoratet på Riis' hold frem til udgangen af 2013. Og den øgede støtte skal bruges til nye ryttere. Vi har mulighed for at gå ud og signe og gøre holdet stærkere. Og jeg mener, det er det første skridt i den retning, hvor jeg gerne vil hen. Og igen skabe verdens bedste cykelhold. I'm sure that we are gonna sign better riders and more
are stronger riders, so next year we will be cool. Uanset hvad, så vil hovedfiguren på holdet være Alberto Contador. Og Spaniens nye kontrakt med holdet var vigtig for den nye sponsor. If I will tell you that it was not, you would admit me a liar. And I don't want to be a liar. Helt fantastisk. Fuldstændig fantastisk. Man kan mærke, Bjarne, han har virkelig mødt en ligesindede her. De er på mange måder skåret ud af et alen. Der er en her, der accepterer, at Bjarne han er verdens bedste cykelmanager. Og Bjarne har åbenbart accepteret, at Tinkoff er verdens bedste russer. Og tilsammen der accepterer de, at penge, det skal bare ikke være et problem. Nej. Det var også på tide, Den skal bare at han fik carte blanche på det check. Mega spade. Hold da godt nok op, Esben. Ja, TV2 var så også på samme opgave. De skulle også lave et indslag om Oleg Tinkoff, og det var også godt. TV2-nyhederne har i dag mødt manden bag den russiske bank, milliardæren Oleg Tinkoff. How is euro doing versus dollar? The euro dollar? It's coming over there. It's okay? Yes. Make sure it's not falling. Oleg Tinkoff er på besøg i Saxo Bank. Han er den nye medsponsor for Bjarne Riis' cykelhold. En forretningsmand, der tør drømme stort. Maybe dream with some nightmares too. Why? Because business sometimes it's a nightmare. Han er vild med at cykle, og har endda cyklet på turneringshold i Rusland. To me, Bjarne Riis is best manager, that's it. Very simple. Best should work with the best. Det er nogen, der vil være det bedste, ikke? Og det vil jeg også. Altså, vi tror på, at det skal nok blive godt. Og vi hører Bjarne spiller. It's not such a big business. I would like it to be much bigger. And also soccer team. Et sidste stop inden flyveturen hjem til Rusland. Doesn't look small to me, it's okay. Det er sådan en lille havfrue her. No. I would rather see it out of gold, maybe. Being a businessman, why it's not gold? Og forretningsmanden har gyldne drømme om sit nye cykelhold. We win Tour de France next year. No, not this year. And then, if you win, I promise I come and I go and kiss the Little Mermaid. Kan vi lige blive enige om, at han får et kæmpe stort? Ja, men kæmpe klap til. Jeg tror aldrig, jeg har forelsket mig så hovedkuls i et andet menneske før, Esben. Og læg mærke til, hvordan han siger Bjarne. Det bliver Bjarne. Bjarne. Det her, det er kærlighed første grin. Sikkert dog en strømlignet maskine, de to bliver sammen. Og det må jo være fantastisk, Esben, og det mener jeg virkelig forbundet med det, at kunne gå igennem livet og bare grine af, hvor mange penge man har til rådighed. Og grine af, at ting ikke er lavet af guld, men det kunne man bare gøre, hvis man ville. Og det er jo noget, vi burde indføre i det moderne danske sprog, i en tid, hvor der er så meget snak om, at ordene som nice og så videre, de overtager den danske kultur. Tænk så bare, jeg vil gerne have et fodboldhold. jeg har, det kan jeg jo lige skynde mig at sige, til hvis vi morer os yderligere i programmet her, så ligger han her. Han ligger bare klar til at more sig. Han er flad og grin. Det er godt. Det er ligesom også Esben. Han skal have, tror du, vi har også dummet os, vi ikke fik fat i ham i går. Ja, det var vi simpelthen bare ikke hurtigt nok. Jeg tror ikke, man kan fange ham. Så til alle jer derude, der gik og tænkte, at cykelsport ikke var noget af. Det er det nu. Nu er det tænk, hvis de skulle sidde i bilen sammen. Pokker, hvor går det godt hos Oleg og Bjarne. Fantastisk hold. Vi siger tak til dagens Oleg Tinkoff.